Her kan du se nærmere på Lana Grosses Design Color hæklenålesæt. Det består af 14 hæklenåle med et blødt ergonomisk greb og med en metalkrog. Der er fra størrelse 2 mm op til størrelse 5,5, der er der halve imellem. Og efter 5,5 går vi over på 6, 7, 8, 9, 10 og 12. Så alting samlet i en dejlig taske og med en fin lynlås. Super rart at have styr på det gode værktøj.